Vi skal finde ud af, hvor nord er ved hjælp af følgende materialer. En vandpyt, et blad, et batteri, en klips, et søm og kobbertråd. Vi bygger vores elektromagnet ved at snurre vores ledning rundt om vores jernkerne. Jo flere vendinger der er, jo stærkere bliver elektromagneten. Vi sætter strøm til vores elektromagnet. Gribereglen. Du skal med højre hånd gribe i strømmens retning, og den vej tommelfingeren peger er nord. Vi magnetiserer vores klips, som er lavet af jern. Her er et billede af et stykke jern før og efter magnetisering. Inde i jernet er en masse små magneter. De ligger hulter til pulter. Ved at stryge en magnet mod jernet, kommer de alle til at ligge ens med polerne i samme retning. Elektromagneter er meget stærke magneter og bliver brugt i mange sammenhænge. De er smarte, fordi man kan slukke og tænde for dem. Jordens magnetiske sydpol ligger ved den geografiske nordpol og omvendt. Derved vil nordpolen i det magnetiske kompas vende mod sydpolen i jordens magnetfelt. Derfor peger pilen mod nord. Nu har vi lagt vores klips på et blad i en vandpyt for at give den mulighed for at bevæge sig frit i det vandrette plan. Nu vil nålen dreje, så dens nordpol orienterer sig mod nord, da det er jordens magnetiske sydpol. Konklusion. Det kan godt lade sig gøre.